styrkebjørn. Jeg er 53 år gammel, men Kvinder under 30 er ligesom påskeliljer, der lige er sprunget ud. min type er nok en spinkel rødhåret med masser af krøl. Så må hun gerne have en skildpadde. Hun skal kunne lide at høre på alt min japping. Ja, man er vel en af de unge. Noget jeg interesserer mig rigtig meget for. Den her græstype, den er nemlig importeret fra Himalaya-bjergene. Halløjsovs, min fine ven. Kom indenfor. Jamen, jeg hedder Sofia, og så er jeg 23, og så har jeg lidt af et græneproblem. Og så ser jeg nok en mand, der også godt kan lide at grine og have gode jokes. Hvorfor hyler præhjulet kun om natten? Det ved jeg da ikke lige. Fordi de kun kan se kaktus om dagen. Hvor sjovt. Hvad betyder det egentlig? Den her fugl, den tog jeg på min rygsæktur til Himalaya-bjergene. Ej, hvor yderst interessant og fascinerende. Ja. Hovsa. Ej. Det må jeg lige få fikset. Ja, hovsa. Ej, det må du altså undskylde. Ja, det må være noget skål. Se, det her er min økologiske køkkenrulle fra de japanske rige. Ej, Ja, nå da. så er den givet barberet. Her bruger min ballonklokke og hønseben. Det her er mit inderste ende. Jeg er faktisk allergisk over for alle levende planter og græstyper, men lige over den der mikrokløver, som lever i den sydlige del af Katar. Så skal du nok skynde dig væk, inden min stærkere den kommer efter dig. Det gik jo ikke så godt. Så kommer Køre med en ny. Mindo! Hej. Hej, jeg hedder Ella. Jeg er 21 år gammel, og jeg søger en muskuløs, stærk skovhugger. Var det Birk, det hedder? Styrkbjørn. Birk Styrkbjørn. Du er da godt nok lige til at plante din urte på det. Her, der ser du min buffalo. Den hedder Kastanje. Det jeg elsker allermest ved den, det er nok vores lækre øjenkontakt, vi har midt om natten. Er det ikke lidt ubehageligt at have øjenkontakt med den om natten? Nej, det var min bedste ven, ud over Sten. Sten? Ja, min skildpadde Sten, ham har du slet ikke mødt. Nej. Det må du hellere gøre, du. Kan du egentlig godt lide skildpadder? Ellers så tror jeg ikke, vi er skabt for hinanden. Den er da meget sød. Prøv at holde den. Du skal forresten også møde Morten. Morten? Ja! Min hjort! Ja, jeg er hjorten Morten. Jeg mødte på min vandretur i Irland på Dingleway. Jeg vidste ikke, man kunne købe udstoppet hjorte i Irland. Købt! Jeg har da selv jagtet ham ned med mit gevær og slagtet ham og udstoppet ham med mine bare næver. Det er for vildt. Jeg må hellere gå. Hej, jeg hedder Anemone, og jeg er 24 år gammel, og jeg elsker skildpadder. Ja, spinkel rødhåret med masser af krøl. Så må hun gerne have en skildpadde. Hun skal kunne lide at høre på alt min japping. Ja. Hej, jeg hedder Anemone. Vi har desværre ikke tid til flere.